Kan du ikke sige til dine dovne kolleger, at der ikke er flere kartofler? Helt ærligt, kan jeg ikke lige nå at købe en pakke smør, inden I lukker? Jeg har altså ikke hele dagen. Hallo, jeg kommer altså først. Kan du ikke se det? Det er fandme så dyrt herinde. Hallo, kan vi ikke lige få fingrene ud? Der er nogen af os, der er travlt her. Kan det virkelig være så svært? I Fakta koster det kun 12 kroner. Må jeg bede om at tale med en, der får mere i løn end dig? Hallo. Hold kæft, elendig service. Det kan sgu da ikke passe, I ikke har flere øl. Hallo, kan I ikke lige få styr på den der flaskeautomat? Hvem tror du egentlig, du er? Hvor er min bong hen? Jeg skulle altså have en bong. Jeg har sgu ikke hele dagen. Nej, hallo, forstår du ikke, hvad jeg siger? Jeg skriver fandme Kan en du klage. åbne en ny kasse? Nej, altså kan du ikke skynde Kan dig I lidt for mere? helvede Kan du åbne ikke en sige kasse til dine til? dovne Hallo? kolleger, at der Det ikke er flere virkelig Kan I være ikke kartofler? få styr på den der Hvem tror du flaskeautomat? egentlig, Åbne kasse Hallo, jeg kommer til! først. Det er virkelig være så svært. Jeg skulle altså have en Det bong. kan sgu da ikke passe, I ikke har flere øl. Jeg får dig fucking fyret.